Her er nogle eksempler på, hvordan man lægger brøker sammen. Man lægger to brøker sammen ved at forlænge dem, så de får en fællesnævner. Herefter kan man lægge tællerne sammen. Man kan altid finde fællesnævner ved at gange nævnerne sammen, men tit er der mindre fællesnævner. Her er det et eksempel på to brøker lagt sammen. 1/6 plus 1/3. Her udregner vi den fællesnævner til 3 gange 6, og det er så 18. Brøkerne skal dermed forlænges, så nævnerne bliver 18. Den ene skal forlænges med 3, da 6 gange 3 er lige med 18, og den anden med 6, da 3 gange 6 er lige med 18. Regnestykket bliver derfor 1 gange 3 divideret med 6 gange 3 plus 1 gange 6 divideret med 3 gange 6. Og det er lige med 3/18 plus 6/18, som så giver 9/18. Denne brøk kan forkortes med 9, da 9 går op i både tæller og nævner til en halv. Nu er vi så nået til at trække brøker fra hinanden. To brøker trækkes fra hinanden på samme måde, som de lægges sammen. Man skal finde en fællesnævner, og derefter kan tællerne trækkes fra hinanden. Her er et eksempel. 2/9 minus 1/7 er lige med 2 gange 7 divideret med 9 gange 7 minus 1 gange 9 divideret med 7 gange 9. Og det er lige med 14/63 minus 9/63, og det er så lige med 5/63. Nu er vi så nødt til at gange brøker sammen. Gange det er ret enkelt. Man ganger to brøker med hinanden ved at gange tæller med tæller og nævner med nævner. Eksempel 2/7 gange 4/9 er lige med 2 gange 4 divideret med 7 gange 9, og det er lige med 8/63. Ja, nu er vi så nødt til at dividere brøker. Man dividerer to brøker ved at gange med den omvendte brøk. Det vil sige 2/7 divideret med 4/9 er lige med 2/7 gange 9/4, og det er lige med 2 gange 9 divideret med 7 gange 4, og det er lige med 18/28, og det er så lige med 9/14.